tage venstre. Og husk at ind om kejlen herom. Og op til kejlen og til højre rundt. Og ned til venstre, valgfri kejle. Og til højre. Og venstre rundt. Så til venstre her. Højre. Ned for ind og til venstre. Venstre. Lige ud. Første vej til venstre. Anden bus til højre. Venstre rundt. Anden bus til venstre, højre rundt. Første vej til højre. Og til venstre. Højre ved kejlen og til venstre. Så en ny omgang. Ja, til højre hele vejen rundt. Op for enden og til venstre. Stop.